Jeg har fundet ud af, at når du stiller dig op foran andre mennesker og fortæller om dit arbejde, så har man en tendens til kun at fortælle om alt det, der er gået godt. Fordi man vil jo gerne fremstå altså, perfekt og ufejlbarlig og dygtig. Ikke? Man vil gerne have ros og sådan noget. Og så har jeg fundet ud af, at folk kan enormt godt lide at høre om situationer, hvor tingene går galt. Så jeg prøver at fortælle om nogle oplevelser, hvor jeg har været i tvivl eller bange for, at det hele skulle styrte sammen. Fordi det er jo der, man ofte lærer mest. Det var sådan, at jeg sad og læste mine dagbogsnotater fra radioens sidste dage i går aftes, for lige at forberede mig til det her. Det er sådan, at det sidste foredrag, jeg holdt for en større forsamling, det var inden den store nedlukning. Og her taler jeg ikke om radioen, men om corona. Og det gjorde jeg i Jylland, hvor der var et menighedsråd, der udvandrede under en af mine anekdoter. Den kommer jeg ikke til at fortælle i dag, medmindre vi har... Jamen, så skal vi have tid til allersidst. Den har intet med lederskab at gøre, tværtimod. Men det var meget hårdt at se det der menighedsråd. Og det har jo båret rundt på lige siden i halvandet år, at jeg dur simpelthen ikke til at holde foredrag. Folk de udvandrer i raseri. I mit oplæg, der forsøgte jeg at fortælle om, hvordan jeg i hvert fald, sammen med dem, jeg har arbejdet sammen med, har forsøgt at skabe et arbejdsmiljø, hvor vi var befriet for stress og dårlig energi. Det sidste sted, jeg var på Radio 24/7, der synes jeg mere eller mindre, det lykkedes os at afskaffe e-mails og møder. Også stress på mange måder. Vi gjorde det ved at bruge enormt lang tid på at ansætte folk. Selve rekrutteringsprocessen, hvor vi prøvede at finde ud af, hvem vi skulle ansætte, den var virkelig lang og hård. Men når vi så først havde ansat folk, så overvågede vi dem ikke, eller prøvede ikke at kontrollere dem, så slap vi dem bare fri. Og når du først finder ud af, hvor meget glæde folk har af at bestemme over deres eget arbejde, så får du virkelig meget ud af det. Man kan jo godt grine af det, men som chef gør det virkelig ondt, når man bliver ringet op af Ekstrabladets mest hardcore revolverjournalist, der spørger, om det er rigtigt, at ens studieværter har fået et blowjob direkte i radioen i den nat, der lige har været. Jeg sagde, aner det ikke, for jeg lå og sov. Noget, jeg glemte at fortælle dig inden, det var, på et tidspunkt, der var hele arbejdspladsen ved at bryde sammen. Vi havde så mange problemer, og så sagde jeg faktisk til medarbejderne, altså, I kan altid komme ind til mig med et problem. Du ved, de der klichéer med, at min dør er altid åben og sådan noget. Ikke? Men så lavede jeg bare den regel, at I må kun komme ind og præsentere mig for et problem, hvis I også har tænkt over to løsninger på problemet. Jeg lover jer, at jeg vælger, på et sekund vælger jeg mellem en af de to løsninger. Men hvis I bare kommer og fortæller mig et problem, som jeg så skal til at løse, så bryder det her system sammen. Og det udviklede sig med tiden til, at folk selv tog store beslutninger, uden at jeg overhovedet var involveret. Det er jo det bedste, der kan ske på en arbejdsplads, at folk selv tager beslutninger. Især hvis det er de rigtige beslutninger. Det var det, vi brugte allermest tid. Nu er der en, der rejser sig og går, og det er jeg fuldstændig overfølsom overfor. Jeg kan slet ikke klare det. Miste lytter og seere, det er noget af det værste. Hvad foregår der? Jeg kan ikke høre dig. Så venter vi imens. Ej, Du går ud og gør det fint. Så kører vi videre herinde. Jeg troede, hun simpelthen ville gøre det på midtergang. Vi sagde til vores radioværter, at det er kun det helt exceptionelt magiske radio, og det er virkelig ekstremt mislykkede radio, man husker. Så man husker kun 13-tallet og 03. Det er den gamle karakterskala. Ikke? Det pæne 8-tal bliver hurtigt glemt. Når man så også som radiomand langsomt finder ud af, at der er ikke så langt mellem altså den totale fiasko og det helt vildt magiske radioøjeblik, så bliver man ikke så bange for de der ekstremer. Jeg har lagt mærke til, at for tiden er det sådan en modedille inden for moderne ledelse, at chefer siger, vi skal bare lave fejl. Det, fejl, det skal vi. Det gør ikke noget. Det skal vi bare lave.
og det er også moderne at græde og sådan noget, ikke? Og så lave fejl og græde, det er ligesom det helt store mantra inden for moderne ledelse. Men når lorten virkelig rammer propellen, så ved man jo godt, at de ikke er klar til at stå på mål på de fejl, der bliver lavet, fordi flyet må jo ikke styrte ned. Vi elskede, når folk faldt igennem og hyldede dem for det, og selvom vi fik mange klager og sådan noget. Klager er rigtig godt. Det er et tegn på engagement. Jeg sagde altid til medarbejderne, husk nu, vi er ikke hjertekirurger. Det er kun radio. Så der er ikke nogen, der dør, hvis I ligesom laver en kæmpe maveplasker. Men det er klart, at folk ligger på hospitalerne og lytter til vores radio. Og hvis de er lige ved at dø, så skal det fandme være noget ordentligt radio, de hører.